stor hånd, og husk i morgen, vi skal alle sammen fucking stemme. Hver eneste stemme tæller. Tak for i aften, og giv en stor hånd. Jeg er opvokset i Silkeborg, i Jylland, og født i Tanzania. Så jeg siger både Moin og Hakuna Matata, det er simpelthen eftersom, hvem jeg er sammen med. Men der har været en masse, der har talt en masse og sagt en masse gode ting. Så jeg vil ikke tale så meget, jeg vil bare spille noget musik, og så håber jeg, I vil danse. Skal vi gøre det? Tønde! Hallo, 96, baby, hold det, tønde! Jeg siger Vijana A, så siger jeg A. Vijana A! Vijana A! Hakuna! If you tell me I get you go, I pull up in Monchi. I pull up in Monchi. My mind, it cook it. This is not a hobby, baby. Catching many bodies, baby. Just to make sure nobody can stop me, baby. I see my struggle is coming to it. My swagger kinda got me feeling myself. Mit navn er JJ Paolo. Min DJ Luke Rock. Og min bror fra den anden bror, Isak. Tusind tak! Vi har spillet for jer. Tusind tak. Tusind tak.